What bug scene, buddy? Jeg holder os frem. Jeg er godt der. Kom ind.
Ele tá no metro, sabe? Nice. Good goodbye. One fell below. I'm going to the fuck. Spray gun. Yeah, he loves it, yeah, he loves it. Her, tank. Det er 100. Vi skal fremad. Er der for mange i boksen? Død. Jeg bouncer her, Oh, sorry. Anders. De bouncer op. Lad os spørge. De prøver at kigge her. Trækker. Nice. Trækker. Trækker ned. De er stadig op. Kan du flick dem sengen her? Yeah.
0 build. 1 build. Thomas. Bro. Er ramt den fies. Det er fint. Kald. Pas på
på det. Der er nogen på vores væg. Jeg kommer frem, jeg bygger frem. I har den her, dreng. Den går op ad bak. Jeg bygger over. Jeg har ikke så mange match, jeg har sådan 300 match. Drop ham. Jeg kan drop ham lidt match, han fatter. Jeg går bare ned af. Jeg dropper ham. Match, det fatter. Der er fat, det er match. Det er sådan 20 match, tror jeg. De kigger high dem herovre. Jeg popper minis. Det var det. Jeg dropper dem ned på de her. Jeg dropper lidt længere ned. Et liv død. Fik den anden. Jeg tapper frem. Connecter her. Igen. Ja, nice. Jeg har ikke flere af jer. Ja. Jeg sprayer lige her ned, hvis jeg kan.
Thomas er helt rundt. De skal op og bakke alle sammen. Okay, lad os bare prøve at få til det så. Jeg dropper ned. Jeg fik to. Det var C1. Taserne, dem fik jeg. Der er en, der bare